Min orlov har nu varet i 6 uger. Hej, skat. I flere år har jeg længtes efter at få tid til mig selv. Men overgangen fra et hårdt arbejdsliv til relativ frihed går ikke helt efter min plan. Jeg bliver nødt til at opsøge inspiration og forandring. Det er sådan en lille en. Du skal tage hver morgen i et halvt år. Det er et nyt produkt, der hedder Nyasin, som vi tester for bivirkninger. Jeg troede ikke, der var nogen bivirkninger. Jeg er sikker på, at det er små ting. Hvad sker der med dig? Hvad tænker du på? Men du har bare været sådan rigtig godt humør her på det sidste. Altså, jeg tror, du skal gå ind på... jeg tror, du skal gå ind... Helvede, har du gang i? De der piller. Vi standser forsøget. Dem er jeg sgu smidt ud. Jeg skal sgu ikke spise flere af dem. Når man altid har forsøgt at holde sig på sporet, er det en befriende fornemmelse at være lidt på afvej.